venner, velkommen til dagens vlogmas video. I dag sidder jeg med Patrick, og I har jo ud fra titlen set, hvad vi skal lave i dag. Og det var noget, vi også gjorde sidste år. Jeg gjorde det også forrige år, for 3 år siden, men det var uden dig. Du var med sidste år første gang. Og det er min årlige juletaste test. Men denne gang er det lidt anderledes. Og det er fordi sidste år og de andre år, der har jeg købt slik rundt omkring i Danmark. Måske lidt i Tyskland, men det var sådan noget, alle lidt havde smagt før. Hvor i den her video har jeg været steder og finde mærkelig juleslik. Juleslik, jeg aldrig har smagt før. Jeg har i hvert fald en god feeling. Jeg tror, det er rimelig ulækkert meget af det. Det er altid mest spændende, når det er noget, man ikke har smagt før. Det er fuldstændig nyt. Og vi skal igennem en masse i dag, som popcorn med gingerbread smag. Vi skal have sodavand med gingerbread smag. Jeg har fundet en sodavand med juleskum smag. Frysetørret juleskum. Åh, det glæder mig til. Og meget, meget mere. Så det bliver mega, mega spændende, og jeg glæder mig rigtig meget. Jeg har samlet den her kurv, og selvfølgelig har jeg taget mit trofaste æder med. Fordi jeg... Ja, og jeg aner ikke, hvordan jeg skal komme igennem alt det her. Jeg har ingen idé. Bare én bid alle sammen. Jeg aner ikke, hvordan jeg kommer igennem det. Men det er jeg sikker på, at du nok skal klare. Jeg skal nok tage en forhold. Vi skal selvfølgelig bedømme det fra 1 til 10, som altid. Men nu hvor jeg lige får samlet alting i en kasse her, der kan jeg se, at vi har meget mere, end jeg havde regnet med. Så det her, det bliver en sindssygt lang video, så lad os egentlig bare komme i gang. Men jeg føler lidt, det er lidt sjovere, hvis vi starter med det kedelige. Og så ligesom bygge vores vej frem til det spændende. Ja. Så jeg tænker, vi kan starte med orange snebolde. De her, de er rimelig normale, tror jeg. Jeg har købt min Netto eller sådan noget. Men det er egentlig bare snebolde med orange smag, tror jeg. Hvad er der julet over det? Snebolde er julet. Snebolde! Det skulle lige så meget bare i vinteren. Jeg elsker snebolde. Jeg elsker snebolde. Det er den her lille fætter. Ligner en helt normal snebold, bare orange. Og dine smag er fuck hvad? Det har lige været siden corona. Jeg har jo ikke rigtig kunne smage, siden jeg fik corona første gang. Jeg kan godt smage forskel, men jeg synes, de er gode, men jeg synes, de klassiske er bedre. Jeg synes lige starten og lige sådan her med eftersmagen, kan man smage appelsin. Men ellers ikke når du spiser det helt sådan. Så. Det er kun lige skallen. 7 ud af 10. Jeg vil også sige 7 ud af 10 faktisk. Ja. Videre til næste levende billede. Candy cane smarties. Jeg kan ikke lide candy canes. Jeg kan ikke lide noget, der smager af tandpasta. Jeg synes ikke, det er lækkert at spise noget. Så noget, der smager mint. Ja, mint. After 8 er lækkert. Men ja, og derfor lige så snart der er noget med candy cane, så tænker jeg, nej. Men jeg vidste faktisk ikke, du ikke kunne lide det. Det er bare smarties i de her farver. Jeg kan ikke smage forskel. Er det bare fordi, det er farven? Det er farven som smarties? Eller som... Det smager af helt normale smarties. Nå, min fejl. Der er intet smarties over dem. Det er kun indpakningen, der er anderledes. Men de smager det, men til godt, så det er godt for os, fordi så kan vi faktisk spise dem. De får en 6. Den her synes jeg bare, vi skal tage for at få dem ud af vejen, fordi det er noget af det klammeste, jeg kan forestille mig. Juleskum, banana, caramel. Jeg hader banansmag. Jeg kan ikke lide det. Ja, jeg kan ikke lide karamel, men det kan jeg det mindste klare. Banan, fy for den lede. Jeg bliver nødt til bare at tænke på skumbanan, fordi af en eller anden mærkelig årsag elsker jeg skumbananer. Okay, der er karamel i midten, banan i siderne. Mere kraftig bliver. Kan vi godt bare dele den her? Øj. Det smager skumbanan uden det gode. Jeg kan ikke helt forstå det med karamel. Det kan jeg rigtig smage. Jeg kan mest smage bananen. Det er fordi bananen er sådan der. Til karamellen. Præcis, og det er lækkert. Nej. Den får en solid 6'er. Jeg skulle til at sige 2, men jeg giver den 3'er, for jeg tror, der er andet, der bliver klammer. Jeg fandt den her Dairy Milk Snowman. Den fandt jeg i lufthavnen i London. Jeg har ingen idé om, hvad det er. Okay. Der er sådan en chokolade snemand. Nougat. Det smager af chokolade i en helt normal chokoladejulekalender. Den er ganske fin. Men det er meget læk. Altså, det er godt cremet i midten og sådan nogle ting. 7 ud af 10. Ved du hvad, jeg vil faktisk give den en 8'er. Det er jeg glad for. Giv den en 8'er. Jeg elsker dig. Okay, jeg er allerede alt for med til det her. Jeg fandt den her candy cane med karamelsmag i søsterne Græne. Den skal vi selvfølgelig smage i dag. Jeg kom så også til at knække den sekunder efter, at jeg havde købt den. Ja. Men altså. Mr. Weak. Den smager helt fint, men den smager ikke karamel. Den er sådan syrlig. Meget bedre end en normal candy cane, men der er ikke noget jul over den, vil jeg sige. Jeg giver den en 7'er. Man får en 5'er, fordi den er ganske fin, men det er ikke noget, jeg sådan... Jeg vil ikke købe den igen, for jeg nyder den ikke. Polly juleskum, limited edition. Og Digdy, skulle du også lige have en lille snack? Nu hvor vi sidder... Taste test. Hvad synes du? 10 ud af 10. 10 ud af 10, ja. Ej, 9 ud af 10, fordi det er ikke en appelsin. Polly med juleskum smag. Jeg elsker Polly. Men der er bare noget, der siger mig, at vi har smagt den i en anden taste test. Men lad os smage. Jeg skal helt sikkert have en mørk. Og hvis jeg kender dig, skal du også det. Ja, tak. Vi smager godt. Men jeg kan bedre lige normalt Polly. Jeg kan ikke smage juleskum. Jeg kan. 8 ud af 10. 5 ud af 10.
Vi skal smage Nerdro Holiday Edition. Jeg har det lidt dårligt med, at jeg skal dele den med dig, må jeg indrømme. Hvis der er nogen, der er tvivl. Nerdrope er guds skabning til mennesket. Jeg elsker dem. Altså jeg leder den her episode op, fordi dernede koster de ingenting. Og jeg forstår ikke, hvor meget jeg elsker Nerdropes, fordi jeg kan ikke lide vingummier. Og Nerdrope, det er en lang vingummi med knas udenom. Det er så lækkert. Jeg tror, at den er lidt gammel. For jeg købte den her for sådan her 2 år siden, og ville smage den i taste test, fordi det er en holiday edition. Og så glemte jeg den. Og så sidste år kunne jeg ikke finde den, da vi skulle lave taste test. Og så fandt jeg den lige efter jul, og så ville jeg ikke spise den, fordi det er en jule. Så jeg har glædet mig til den her i 2 år, okay? Halleluja. Det er en vingummi, hvor at, der sidder sådan nogle crunchy, sure ting udenpå. Du tager bare en lille bid, fordi du sætter ikke lige så meget pris på den, som jeg gør. Der er intet hold i det her orden. Det er en normal nerdrope. 10 ud af 10. Ja, 10 ud af 10. 10 ud af 10. 12 ud af 10. Det her, det er et godt tidspunkt lige at stoppe videoen og gå ned og trykke på subscribe. Det er det faktisk. Du skal ikke tro dem. Du er ikke farlig. Nu gør det jo slet ikke. Gå ned og tryk på subscribe og like den her video, hvis du glæder dig til en ny vlogmas video i morgen. Og hvis du nyder sig med indtil videre. Og skriv rigtig gerne i kommentaren, hvilken af de her ting, I allerhelst vil smage. Nu tager vi den her, for den her glæder mig til. Det her, det er ikke noget, der er revolutionært eller svært at få fat i, fordi jeg har bare købt en bilk her, og jeg tror, hele Danmark og dens mormor smagte dem her. Det er det mærkeligste, jeg nogensinde har sagt. Kims franske kartofler med smag af brun sovs. Der er jo ikke nogen kloge mennesker, der ikke spiser chips med brun sovs i juleaften. Overvej lige den der så med brun sovs. Nej, det er for meget. Det ødelægger lidt pointen. I mit hoved kan en chip ikke smage af brun sovs, uden at putte brun sovs på. Dufter det? Du kan ikke dufte det. What? What? Der er brun sovs i min mund. Anden sovs, for at være præcis. Jeg kan bedre lide at dyppe sovsen i, eller dyppe chipsen i sovsen. Ja, men okay. Men det er en god sådan... Den smager godt. Ej, det er mærkeligt, fordi jeg var så overrasket, da jeg spiste den, men nu er jeg sådan her, jeg har ikke lyst til flere. Får en 6 ud af 10. Ja, 6 ud af 10. Bum. Der er stadig så meget igen. Jeg kan ikke mere. Lad os få dem på ud af vejen, fordi de er også nok også rimelighed. Jeg tror, de smager fantastisk. Don't get me wrong. Men de er ikke så specielle. Zuccaro Piacere Christmas Collection. Det er bare nogle, jeg fandt i Netto. 9 ud af 10. Lækker chokolade med knas i. Den giver en 7 ud af 10. Endnu noget, jeg tror er klamt. Klamt, det må man selvfølgelig ikke sige til mad. Men det er Candy Cane Bubbles. Må lige se. De ser da ret seje ud, vil jeg sige. Noget af det. Jeg tror, det var noget, der var knas. Og smag. Smager bare vaniljechokolade. Ej, det er ikke så lækkert. 3 ud af 10. Hvis man godt kan lide hvid chokolade, så tror jeg, man godt vil kunne lide den bedre. Men nu kan vi heller ikke lide hvid chokolade, nogen af os. Jeg giver den en stor 2 ud af 10. Skal jeg have strawberry eller raspberry? Jeg tager raspberry. Jeg tror, det er en slikpind, du dypper. Det er det. Men er der noget julet over det, eller er det bare, fordi der er en julemand på? En lille lollipop, og så dypper du den i Pop Rocks, tror jeg. Og det er også lysrød. Fake. Jeg har det så svært med Pop Rocks, fordi det er sjovt. Jeg bliver så utilpas. Du bliver utilpas over alt. Sådan er det at være autist og være sensitiv. Det er så lækkert, men der er intet jul over det her. Juletema, 0 ud af 10. Slik, 5 ud af 10. Slikpind er lækker. Ja, 6 ud af 10. 10 ud af 10 for sjovhed. Lad os tage en af de her videre til noget lidt sjovt. Jeg synes, det er lidt sjovt. Jeg fandt dem her, da vi var i Malmø. Der kommer også vlog op. I sådan en mærkelig slikbutik. Og det er 2 sodavand. Alkoholfri står der, det er meget fint at vide. En med juleskum, en med peberkager. Jeg har lyst til at gemme den her, så lad os smage den med peberkager. Candy soda with taste of gingerbread and fudge. Candy soda. Det er simpelthen en sodavand med gingerbread smag. 10 ud af freaking 10 for indpakning. Ej, jeg tror ikke, det her er lækkert. Det dufter præcis af pumpkin spice i slatte. Det dufter over af min sirup derovre. Ja, gud ja. Det her, det er pumpkin spice kaffe. Det er faktisk lidt mærkeligt, fordi det er pumpkin spice det der. Og peberkage blandet. Men der burde bare ikke være brus i. Det er der, den står af for mig. Ja, det er sjovt lige at smage, men altså... Jeg skal ikke have en tår mere. Den får sgu en etter. For en tår. Jeg synes faktisk, den smager bedre, end jeg havde regnet med. Men det er ikke noget, jeg vil købe igen, og jeg vil ikke have en ny tår. Det er sjovt, at den har lidt et hint af cola. Ja, det har den. Den smager meget af cola. Ja. Men der er også kanel i cola, og peberkage og kanel sammen. Er det det? Ej, det er altså mærkeligt. Jeg er sådan helt... Er det seriøst? Ja, det er seriøst. Du skal ikke drikke så meget af den, når den er ulig. Dime Limited Edition Orange. Det skal nok være lækkert.
Jeg har købt den i IKEA. Det er ikke fordi, jeg ikke er glad for ting med orange smag. Jeg føler bare, at det originale er altid bedre. Okay, den smager, eller dufter stærkt af orange. Orange, hedder ja, det, appelsin. Ja, det smager noget af. Det er mærkeligt, fordi det kan jeg faktisk ret godt lide. Det er sindssygt lækkert. Jeg var mega irriteret over, at det var sådan en stor pose, fordi jeg tænkte, at jeg ville ikke kunne lide dem. Nu er vi glade for det. De smager. Smager. En til en. De smager. Jeg hedder Patrick, og de smager. De smager en til en af de der jule. Man får sådan nogle, sådan nogle chokoladestænger på den her længde. Også hvor der sådan noget, netop sådan noget krokant ja! Kiks. Noget. Det er den, jeg læsende. Mener. Det smager 100% af det. Han er fuldstændig ret. 8 ud af 10. Den havde vi ikke set komme. Jeg havde ikke. Den får 7 ud af 10. Der bliver tyndet lidt ud her. Uhuh. Lad os tage en af dem her. Det var nogle, jeg fandt i London. Det er candy canes med forskellige smage. Der er en med sour cherry. Og en med blackberry apple. Vi starter med den, der hedder sour cherry. Det kan godt være, den smager godt. Det gør den sikkert. Men det er ikke særlig julet. Den er helt blød. Den var sur, end jeg troede. Den er kedelig. Ikke julet. 2. Den får en 2. Jeg har også de her to Maltesers reindeer. Den ene hedder bare Malteser reindeer. Jeg ved ikke, hvad der er med den. Og den anden er den samme, bare hvor der står mint. Nå, den er tyk! Hvilket er helt okay. Se, et lille tyk sok. Åh. Der er både crunch og et eller andet andet. Smager præcis som en Maltesers. Den smager godt. 8 ud af 10. 7 ud af 10. Den med mint. Ej. Præcis den samme. Der er bare mint i. 6 ud af 10. 1 ud af 10. Dem her har jeg glædet mig til. Det var en i en American Candy Store i London også. Jeg fandt de her cookie popcorn ice gingerbread. Det er også lige meget. Det er egentlig bare popcorn med gingerbread smag. Men lad os smage. Prøv lige at snifte til det. Det kom bare. Det var meget voldsomt, det var meget voldsomt. Det er egentlig bare en popcorn med, ja, lidt brun på, som jeg gætter på smagen. Føj! Nej. Ej, føj, fy fanden. Ej, fy for den led. Ej, føj. Det er virkelig, virkelig, virkelig uforskammet at sidde og sige det så meget. Men føj. Ej, den kommer til at sidde fast der ved næsen i 4 dage. Føj, hvor var det dårligt. Det var ulækkert. Nogle ting, det skal bare ikke laves. Altså. Ej, det der, det var virkelig ikke lækkert. Ja, fy. Wish I could give it a 0, but that's not possible. So I give it a 1. Er det ikke det, man siger? Jeg er virkelig glad for, at vi snart er færdige. Dumle Limited Edition. Der er 3 smage her i. Der er brownie, hvilket ingen af os har smagt før. Gingerbread, hvilket ingen af os har smagt før. Men pølgemænd. Smagte vi sidste år. Ja. Men jeg tænker jo, at vi skal jo smage på en af hver, forudset på polkermænd. Der kan man altså gå ind i den anden video og se dem. Brownie. Smagen hænger stadig fast i mig. Ja, det er derfor, vi lige skynder os videre. Det er virkelig lækkert. Det ligner bare en mørk chokoladeudgave af Dumle. Jeg føler, at den havde været bedre, hvis det var noget af det første, vi smagte. Men nu har jeg spist alt for meget til at synes, noget er lækkert. Altså, den er lækker. Jeg synes ikke, den smager så meget brownie. Nej. Men den er god. Ja. 7 ud af 10. 7 ud af 10. Dumle Taste of Gingerbread. Den smager jo egentlig fint, men jeg kan bare ikke lade være at tænke på popcorn. Jeg kan ikke mere den her gingerbread smag, jeg kan ikke mere det. Endnu en gang, den havde nok smagt bedre, hvis vi havde smagt den i starten. Lige nu er det ikke noget for mig, men den er stadig. I forhold til det her popcorn er den jo fantastisk. En 4 får den. Jeg synes det er okay. Den får en 5. 3 ting tilbage. Lad os smage på den her nu. Det var den vi nævnte før. Det er den her candy cane med blackberry apple. Den er helt fin, men jeg synes det er den mest kedelige af dem vi har smagt. Kedelig. 3'er. 3. Officielt kun 2 ting tilbage, og jeg har selvfølgelig gemt de 2 ting, jeg har glædet mig allermest til at spise. Det er sodavand med jordbærskum, skulle jeg til at sige. Skum tomte? Hvad hedder det? Juleskum for søren. Sodavand med juleskum og frysetørret juleskum. Jeg har fundet begge de her ting i Malmø i en slikbutik, der hvor jeg også fandt candy cane. Nej, pepperkakker, sodavanden. Og jeg skal også lige hilse at sige 200 kroner. Virkelig dyr i forhold til, at det er juleskum. Men det er altså det her frysetørret. Ej, vi gemmer den, fordi jeg kan mærke, at jeg har brug for noget drik. Jeg er virkelig, virkelig træt af den her video. Jeg kan ikke få mere noget. Lad os smage. Det glæder mig til. Det er ikke fordi, jeg glæder mig. Det er fordi, det kan bare ikke være lækkert at drikke sådan en juleskum. Det kan det ikke. Det tror jeg. Jeg tror, det er sjovt, men det er ikke lækkert. Det er godt. Gør det? Mm. Okay. Det er juleskum. Det dufter præcis juleskum. Ja. Du starter. Det dufter juleskum i hele hytten lige nu. Der er ikke så meget smag, faktisk. Jeg troede, den ville være meget mere sådan syntetisk. Bedre end jeg havde regnet med, men den dufter i hele hytten. Det er faktisk okay. Det er lidt sjovt. Er vi enige om, at den anden var mere sådan sodavand, hvor det her er lidt mere dansk vand med smag? Den er sådan mindre smag. Faktisk, ja. Det er ikke noget, jeg sådan wow. Men den er bedre end jeg troede, og den var meget bedre end den anden. Så den får en 5 ud af 10. Den var sjov, men ikke noget, jeg sådan nyder.
Ja, den får en solid 5. Sidst, men jeg, ikke mindst. Jeg glæder mig. Jeg glæder mig, og Melissa hun glæder sig også. Jeg har lovet hende, at hun får dem, efter jeg har smagt dem. Hvad? Jeg kan det ikke, fordi jeg går meget op i tekstur og sådan noget. Jeg synes ikke er lækkert, men jeg har aldrig smagt noget frysetørret slik. Så alligevel er jeg meget, meget, meget spændt. Det er sjovt. Hele den her pose vejer sådan 1 gram. Ej, er de hårde? Ja, de er fuldstændig hårde. Ja. De ligner normale, men prøv at høre. Ej. Det er altså lidt mærkeligt. Det er ligesom kys. Ew! Men det bliver til skum efter. Ja. Ej, okay, det er interessant det her. Mm. Fordi det er, det her, når folk tygger i sådan noget her. Jeg kan, altså heller ikke mig selv. Jeg kan ikke selv tygge i det her. En kuldegysning er helt kroppen. Det der er mærkeligt ved den, det er en meringskys, halløj. Og du tygger på den, og så bliver den bare til juleskum. Ja. Juleskum sidder i mine tænder. Men skumdel, det er kun sådan 10% af skum. Altså sådan, ja. I forhold til, hvad det vil være normalt. Det er egentlig mig. Jeg ved ikke, hvad jeg skal rate den, fordi... Okay. Fordi at, okay, smagsmæssigt 6 ud af 10. Fordi at jeg synes, de alle er blevet lidt flade efter det der frystøj. Men altså sjovhedsparameteren er den på 14, altså det. Tror du ville sige 4 milliarder? 14, mand! Nej, 14! Så derfor bliver jeg nødt til at give den en 7. Ved du hvad? Det er præcis det, jeg vil sige. Ja. Jeg er fuldstændig enig. Fordi den er så sjov, men også ikke næsten... Jeg skal ikke røre den igen. Jeg skal ikke have det igen, men det var virkelig sjovt. Og det smager jo fint. Det er bare teksturen, jeg ikke er god for. Altså god nok. Med det kom vi igennem hele kurven. Jeg skal ikke røre slik igen den næste årstid, føler jeg lige nu. Altså, mine bukser vil eksplodere, jeg har kun taget en bid af tingene, men det stadig. Jeg spiser videre efter. Ja, det gør du nemlig. Du kommer til at spise mine halve hernede. Hej, Bente. Hej, Putte. Jeg løb du heller, jeg er farlig. Hej, skat. Og hvor er du fint. Det bliver din første jul. Vi kom igennem alle tingene, og jeg er faktisk godt overrasket til det positive. Yeah. Det var mere en oplevelse det her, hvor det andet var mere en smagsoplevelse. Det var egentlig bare alt for årets taste test. Skriv gerne i kommentaren, hvilken af de her ting I allerhelst smage. Vi fik i hvert fald smagt igennem det hele. Oh yes. Ikke her. Tak fordi I så med. Jeg håber I nyder Vlogmas lige så meget som jeg nyder at lave Vlogmas. Og så ses vi ellers bare igen i morgen. Tomorrow. Yes.